Yeah, you're 59 here. My name, the call sign is Oscar November 4, Bravo Whiskey. 4BW, the call sign. What's your call, please? Sorry. Call sign here is Oscar Zulu 6, Yankee Oscar Tango Alpha stroke Juliet, and we are in the center of Denmark in Juliet Oscar 45, QSL. Yeah, QSL. OZ6 Yankee Oscar Tango Alpha, yeah. Okay, no problem. Thank you very much. I'll listen the net a few times, the net American net here, the West Coast coming good signal a few times. Okay, thanks for the contact, Cemetery, and a good weekend. Thank you. I need your call sign once again for the lock. Oscar November 5, Kilo Whiskey, I think it was. No. Oscar Norway 4, Bravo Whiskey, ON4BW. Thank you. Cemetery, thanks. Bye. Okay. Så tror jeg faktisk, vi er klar. John? Ja. Mikrofonen skal lidt mere gas. Og hvor gør man det på sådan en her? Nu er jeg jo på udebane. Det ligger så lige præcis i amerikanerne fra USA til Europa. Der er vist lige nogen, der skal have lidt at høre om det. Oscar November 4, Bravo Whiskey. Jeg tænker, du kører egentlig bare på. Jeg flatter lidt lige nu. No. QSat, calling from Jota, Denmark, startup meeting. Oscar Zulu 6, Yankee Oscar Tango Alpha stroke Juliet. Ja. Det er OZ6, Yankee Oscar Tango Alpha stroke Juliet. Og vi skal i gang her med Jota. Jeg hedder Arne. Jeg har et kaldesignal her OZ4W, og nogen kender mig derude. Og det har jeg haft i rigtig mange år. Det er 52 år siden, lige om nogle få dage siden, jeg fik min licens. Og det kan I se på min hårfarve. Og udover det, så arbejder jeg med elektronik, som nogen har set i papirerne. Og jeg har også været spejder engang, men det er også rigtig mange år siden. Så jeg håber, at alle i Danmark, de får, og jeg håber først og fremmest, at alle antenner har overlevet de der smule blæst, vi havde i går. Jeg var herude, hvor vi er nu, i går og se, at der var det hæftigt, og jeg ved, at der må være nogle andre steder i Danmark, hvor det har været ret voldsomt. Vi sender lige nu fra noget, der hedder Lovring Distrikt. Vi sender fra en by, der hedder Raskmølle, fra en spejderhytte der, som er sådan en ret fin spejderhytte, jeg vil sige et spejderhus. Og vi ligger i en lokator, der hedder JO 4510U, så er alt sagt. Nu kommer jeg jo fra radiodelen, så jeg vil jo håbe, at mange får mulighed for at køre radio. De tør. Nu så jeg sidste år på sommerlejren, at der var nogen, der kørte radio, og der var nogen, der stadigvæk der 5 minutter i lukketid havde lidt mikrofonskræk. Men de måtte jo ind til sidst, fordi at ellers så fik de ikke deres mærke, det sidste firkant til det. Og det var lidt sjovt, at de kom i gang alle sammen. Men vi har jo også en masse IoT. Jeg har lige været inde i PC-rummet her. Det er lige sådan et space center. Og det er jo sådan set rigtig godt. Men jeg har også mødt nogen med sådan nogle små grå dåser i hænderne allerede nu her fra morgenen ude at løbe rævejagt. Så der er jo mange muligheder i det her. Jeg håber, I når for radio. Jeg håber, I når at køre en masse computer. Jeg ved, der er et netværk for det. Jeg håber, I når at kigge en lille smule på elektronik, alle sammen, og en lille smule på rævejagt, fordi det er sjovt. Det er endda rigtig sjovt. Så vil jeg jo så sige, og det er jo så den anden del af min egen private halvdel, det er, at jeg synes jo, når nu der ser så mange unge mennesker her, en eller anden dag, når jeg lige bliver lidt ældre, så prøv lige at kigge ind i de der kasser der, både i radiokasserne, kig ind i computerne og se, hvad sidder der egentlig bagved. Fordi vi har faktisk i Danmark i rigtig mange år haft en meget, meget stor elektronikindustri. Vi har haft en meget stor elektronikudvikling. Og desværre så er den ved at flytte ud af Danmark. Og vi mangler simpelthen alle de unge, næste generation, til at interessere sig for det, så vi stadigvæk kan følge med i alt det arbejde, der er der. Og ikke det ligger i Østasien eller i Jugoslavien, i Polen og alle mulige andre steder end i stedet for i Danmark. Det håber jeg også, at Jota kan være en inspirationskilde til.
Men det vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig god weekend. Og jeg ved, der bliver ikke sovet meget. Det gør der ikke, når spejder de er sammen i 24 timer. Nogle af der bare har vel måske endda sovet allerede i nat. De har været, jeg så i hvert fald nogen her i går. Og sådan er det nok været alle steder. Så god fornøjelse. Og så tager vi lige 1 minuts pause, og så prøver vi lige at lave et check-in. Det gik lige op for os for nogle få minutter siden, at det var også vores opgave. Men jeg holder lige 15 sekunders pause. Ha' det godt alle sammen. God fornøjelse. Men det er der, vi er. Nej, det er 71. Ja, vi skal skifte. Vi skal skifte ned til. Nå, sorry. Vi skal lige ned på 70-90. Vi skal ned på 70-90 til check-in. Vi kører. Ja. Yes. OZ6 Yankee Oscar Tango Alpha Juliet er klar til indtjekning. Og jeg tror, vi prøver at køre det fra listen, som vi har her. Så vi skal lige høre, om der er nogen fra Harald Blåtands trup, der er klar. OZ5 Jota QSL. Vi skal høre ud fra Lem, OZ7SP, er I med? Jeg vidste, om der er nogen, som helst har hørt. Er der nogen som helst Jota-stationer her? Det er OZ6 Yankee Oscar Tango Alpha Strike Juliet. Nej, ikke meget liv. Er det ikke ret hurtigt at skifte frekvens? Nej. Men det er lige vildt. Altså, det gør du hele tiden. G3WH on 7090, Golf 3 Whiskey X-Ray Golf. G3WH on 7090. Er der nogle Jota-stationer her? Det er OZ6 Jota Juliet. Yeah, would you copy that station? Yeah, just trying to re-establish contact with other UK stations. Sorry if I've occupied. Is this channel occupied? Please go ahead. Channel is occupied from Danish Jota station, Oscar Zulu 6, Yankee Oscar Tango Alpha QSL. Yeah, QSL, sorry about that. I'll find somewhere else. All the best to you. Bye-bye. No problem. Bye-bye. Nå, har vi noget reaktion fra nettet? Der var flere, der så livestreaming ud, så der er i hvert fald en 5-7 stykker noget at se, der har set den. Nå, okay. Det var lidt til at høre, om nogen har hørt det på radio. Ja. Jeg skal til at sige hvis folk lige skal have tid til at tune, prøv at spørge igen, om der er nogen derude ved det er... Kunne have set nogen til at tjekke ind på Jota. OZ6 Yankee Oscar Tango Alpha Strike Jota. Jeg er først til ind om